I fodbold er der ofte ikke langt fra fiasko til succes. I 1992 blev Richard Møller Nielsen et af de mest elskede mennesker i Danmark, da han som træner for det danske fodboldlandshold førte landet til EM-triumf. Men i årene op til EM blev han trukket igennem den største mediestorm, en dansk landstræner nogensinde har været ude i. Det bedste øjeblik i 1992, altså fodboldmæssigt, det var jo, da dommeren havde fløjtet finalen af. EM-medaljen repræsenterer det største øjeblik i dansk fodbolds historie. Men inden triumfen var der også en bagside. Det var grove løjer. Det, jeg havde problemer med at klare, det var, hvis de sagde noget, der ikke passede. For så var jeg naiv, eller hvad skal vi sige, så troede jeg, at hvis ikke jeg dementerede det, så troede folk på det. Da Richard Møller Nielsen i 1990 tiltrådte som dansk landstræner, var det ikke populært i den danske befolkning. Resultaterne flaskede sig ikke, og stjernebrødrene Michael og Brian Laudrup sagde stop, fordi de var utilfredse med Ricardos ledelse af holdet. Kvalifikationen til EM missede, og befolkningen krævede ham fyret. Nej, det var ret hårdt. Det var ret hårdt, ja. Da Richard han vandt EM i 92, hvordan havde du det der? Jamen, jeg var da glad. Jeg var rigtig glad, for vi har været temmelig meget igennem det. Det var jo også gået ud over familien, ikke også? Sådan lidt, ikke? Så det var dejligt. Det var rigtig dejligt. Ja. En borgerkrig var skyld i, at Danmark fik gruppevinderen Jugoslaviens plads ved EM-slutrunden. Dermed fik Richard Møller Nielsen endnu en chance for at overbevise danskerne om sine kvaliteter som træner. Men en meget atypisk trænerstil og en anderledes tilgang til sporten gjorde det ikke ligefrem lettere for Richard Møller Nielsen at vinde tilliden hos befolkningen og i den danske presse. Så kom vi op til Göteborg, op nord for Göteborg, og så skulle vi ned og træne på stadion i Göteborg. Da vi så kører ind om eftermiddagen, vi har spist fint og fået gode mad og det hele, ikke også? Boede 60-70 km nord for Göteborg. Kører vi med bussen ned, da vi så kører ind i Göteborg, så lå der en stor McDonald's. Og oppe på, så var et stort skilt med Whopper og det eller andet. Så John Faxe, der kommer, nej, kan vi ikke komme, træner, kan vi ikke komme ind og få en McDonald's her, så vi kan få noget ordentligt at spise i stedet for doktoren hundeæg og det der. Det gjorde vi selvfølgelig ikke. Men vi kørte videre til stadion og trænede, ikke? Da vi så var, spillerne, de lavede, det var en af de bedste træninger, jeg har haft. Da vi så var færdige med træning, færdige med at snakke journalist og fjernsyn og alt muligt andet, ikke? Så kommer massøren, Allan Poulsen, han kommer til mig og siger, Richard, jeg tror lige, det var alle tider, så vi lige kører ind til McDonald's. Mener du det? Så jeg, ja, det tror jeg. Så gør vi det. Holdets læge, Dr. Kreuzfeldt, har sat ned bagi. Han kom løbende op igennem gangen op imod. Richard, hvad sker der dog? Hvad sker der dog? Jeg har lovet spillere, de lige må ind og få en burger. Jamen, jeg kan jo ikke garantere for maden, så. Jamen, så gør jeg det i det tilfælde her. Ikke? Nå, så var vi derinde, ikke også? Så faktisk for øvrigt, så her bagefter, da vi fik noget ordentligt at spise, så blev vi europamester, ikke? Der sagde de bagefter, Richard, det er en dygtig mand. Han kender lige den danske mentalitet. Han ved, det er ikke det er tyskernes kæft, træt og retning. Det er virkelig, han har stor psykologisk forståelse. Med EM-triumfen i Sverige viste Ricardo altså sit værd som landstræner, og lukkede dermed munden på den kritiske presse. Hvad tror I, de har sagt, hvis vi har tabt? Så er jeg verdens største amatør. Intet mindre.